Hej og velkommen til en omgang hjemmegjort teknik-tv. For ikke så længe siden der lavede jeg en nyhed, som omhandlede en ny datamat. Jeg skrev om den her computer, før den kom til landet, og så var der faktisk et par stykker, der prikkede til mig og sagde, at det var rigtig interessant at høre lidt om, hvad der rører sig på teknikmarkedet, og gerne før tingene er kommet til Danmark. Det bringer os frem til dagens nyhed, som ikke handler om en computer, men om en ny mobiltelefon. Om ganske kort tid, 4-5 dage, så lander denne her nye telefon på det danske marked. Jeg har været så heldig at få lov til at se lidt nærmere på den, før den kommer ud i butikken. Det er Huawei's nye model, som hedder P9. Og den største nyhed ved denne her telefon, det er Leicas samarbejde med Huawei. Du kan også vente om og sige Huawei's samarbejde med Leica. Men ikke desto mindre, så har man fundet ud af, at man som smartphone-bruger, og det kommer nok ikke som nogen overraskelse, så er man rigtig glad for at tage billeder med mobiltelefonen. Med den her telefon, der mener Huawei, at man har givet brugerne, hvis man har den her telefon, det bedste værktøj til smartphone-fotografering. Den store nyhed er, at der er to kameraer på bagsiden, altså det kamera, du bruger primært. Og det her Leica har været indenover. Der er et kamera, som skyder i farver, og så er der et monokrom kamera. Monokrom kameraet giver overordentligt gode, det er ikke mig, der knirker til trafikken udenfor, monokrom kameraet giver overordentligt skarpe billeder i sort-hvid, og jeg skal gerne lige smide et enkelt billede ind under filmen, mens det andet kamera, det kører i farver. Udover at du så kan vælge, om du vil skyde i farver eller sort-hvid, så samarbejder de to kameraer også, når der for eksempel er rigtig dårlige lysforhold. I og med, at Huawei er sådan nye på smartphone-markedet, så mindes jeg at have hørt, at de havde, eller folk var skeptiske, da de kom til landet for, jeg ved ikke om det er et år eller to siden, men noget tyder på, at der er rigtig mange, der har fået øjnene op for Huawei, og det handler blandt andet om prisen. Vi bor i Danmark, og der kan man godt give gode priser. Og den her telefon, den kommer til at koste, nu skal jeg lige rulle ned i mine noter, 3.999 kroner. Det er en flagship-model fra Huawei, og det vil sige, at de 3.999 kroner er faktisk i den høje ende af Huaweis prisskala. Du får en skærm på 5,2 tommer, du får 32 GB hukommelse og mulighed for at smide et ekstra mini-hukommelseskort i, så du kan have endnu mere data og billede og musik på din telefon, medmindre du streamer. Hvis du til en lidt større model, så lancerer de en P9 Plus, meget originalt, til juli, hvor skærmen er lidt større, og hvor rammen har fået en ekstra gigabyte at leve på, og hukommelsen er på 64 gigabyte. Det var sådan set ordene i denne omgang. Telefonen er lavet af aluminium, og den får i to farver. Jeg smider et enkelt billede ind, og så skal du vide, at... Det kan være, at du kommer til at se endnu flere fotos fra den her telefon, men det er en helt anden historie. Indtil da, så skal du have vældig tak, for at du så med, og jeg har faktisk også fået et Huawei smartwatch-ur til test. Det har jeg valgt at gå udenom i dag, fordi nu skulle det handle om telefonen. Men det var ordentligt i den her omgang, og tak fra det tekniske hjørne.